Jens, vil du komme herop og vise det? Nej, det kan jeg godt. Ja. Nej, men vi bruger lige... Det er altså meget, meget lidt at vise frem. Men det, der kan være lidt for bølt for over det. Inden vi lige kommer tilbage til topbrætterne, så viser vi lige det parti her. Så skal vi stille prikkerne op også. Ja, det skal vi jo. Men jeg tænkte, at nu er det jo dobbeltrunde, så det var jo rutineret. Det er helt, jamen, det er helt fint. Det er jo noget med de her dobbeltrunder, og man også ikke får brug for mange kræfter. Nej, det er det. Mindst for en mand i min alder. Ja. Nå. Lad os se det. Ja, og nu havde jeg altså en fornemmelse af, at han godt kunne lide at spille sådan noget Benoni og den slags. Ikke? Og der kan det her være en lille snedighed. Fordi, når så har vi ved det her. Ja, der er altså nogen, der spiller den her. Det er så en anden måde at gøre det på. Det er så, men okay, det er en helt anden historie. Det her for at komme ind i Benoni, så er det, man kan gå ud med springeren direkte. Så slipper du også for B5 og alt sådan noget. Ja, snaps. Og der er altså nogen. Nu tager vi lige nogle træk her. Og D6. Der er nogen, der har prøvet at spille sådan med sort for nylig og slået godt fra det og mener, at det kan man godt. Jeg har set nogle analyser og nogle service om det for ikke så forfærdelig lang tid. Det kan jeg sgu ikke huske. Hvem er det, der spillede det her? Der er nogen, der har spillet rigtig gode spillere. Der er support med hvid. Ja, det er godt tænkes. Nej, der tror jeg, du råder lidt sammen. Der er nogen, der har prøvet og mener, at de kan spille sådan her med sort og slippe fornuftigt fra det. Og det har jeg kigget på, jeg var skeptisk over for det, men jeg kunne ikke rigtig huske hvorfor. Men okay. Vi starter med nogle almindelige træk. Ud med den her. Tilbage. Men her forbøffer det mig dybt og ender. Jamen, det er altså ikke sådan, jeg skal spille. Det er simpelthen, at jeg kommer til at stå til tab ud på god træk. Jeg mener, det er noget med det her. Sådan nogle ting, men... Sådan. Altså, man mener, at man godt kan gøre sådan noget her. Og så spille D5? Ja. Ja, hvis du først får kontrol over D5, så er han jo slemt på den. Ja, men det er selvfølgelig klart, det her er god struktur. Ja. For ja, den springer væk med det andet her, og så har man selvfølgelig god struktur. Men selvfølgelig skal sort prøve at gøre noget her. Noget i den retning her, tror jeg, der er nogen, der mener, man kan spille med sort. Og det kan man jo sikkert godt, men det er altså bedst for dem. Ja, vi står lidt bedre. Ja, måske der er allerede på noget her. Ja. Sådan noget her. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg har kigget på det og var skeptisk over for det. Men der er altså rimelig prominente spillere, der mener, man kan spille sådan. Med sort og slik op fra. Jeg er skeptisk. Men altså, der sker altså det her under. Jeg ved, jeg fattede ikke, hvad der skete til. Jeg stod på C4, ja. Altså, det her fatter jeg ikke en dyt af, fordi efter det her, det mener jeg, det er jo det sted at tabe stilling for. Men spillede meget hurtigt. Jeg undrede meget over, hvad foregår der her? Fordi det er sådan noget som det her, så kan udvikle det. Altså det er jo selvfølgelig, det er tabt for sort, det her. Ja. Det kan man jo se i det på et øjeblik. Det er fuldkommen forfærdeligt. Altså det er den her stilling, ja. Ja, du kommer i D-linjen og tårn D5 og alting. Og... Jamen altså, der var altså en skak her på et tidspunkt. Der, selv det, men altså nu får han lige... Hvad han tror, han prøver at gøre sådan. Ja, han spiller dronning C7. Lav kæde. Det er jo helt forhåbløst det her, ikke? Dårlige strukturer, gode løber, for at udvikle en del linje, man trænger ind i. Det var E7. Kan man forske, altså det her er selvfølgelig herligt, så giver man en skak her. Det er klart, sådan noget her, det kan man jo ikke, sådan kan man jo ikke stå. Ikke? Nej. Det kan det ikke. Så en D3. Det er jo fuldkommen håbløst. Man vinder mindst en bunden ud over, og så står man stadig. Det står stadigvæk godt. Man er stadigvæk bunden. Tårn B8, tårn D1. Jeg kan ikke huske, hvad det var, han gjorde her. Han gjorde det her? Ja. Og det andet tårn til D1? Så kom her til. Tårn B4? Ja, men det, ja. Altså her kunne man jo, her det her er jo meget friske træk, men det fandt, så får han brikkerne lidt i spil. Ja. Og vinder en kvalitet. Ja. Men det skal man jo ikke gøre, vel? Du kunne også være fejl bare at spille F3. Ja, det kan man også, men det her er ret godt. Ja. Fordi nu er den jo helt galt for ham. Jeg tror pludselig på A7 og A8. Altså stilling som eksempel det her, der kan han jo godt give op, ikke? Ja. Fordi han kan ikke gøre noget ved den her. Nej. Og det kommer noget tilsvarende, men det er... Han spiller tårn A4, tårn B7. Ja, så opgiver han vist nok, jeg gør han ikke. Jo. Ja. Det var ikke noget, hvor man... Ja, ellers lige meget. Det var ikke noget, jamen altså, det er en ja.
Men nej, den er helt forfærdelig. Jeg tror, den her skak er helt oppe. Det kan han ikke slippe væk fra. Nej. Det er helt galt. Det var ikke noget, jeg fik sved. Ja, ja. Det undrer mig lidt, at han kunne gøre, at han kunne spille sådan. Ja. Det undrer mig virkelig det. Ja, så... Sådan er det, men man siger jo ikke nej tak, vel? Nej. Men så sparer du også kræfterne til en... Hold da kæft, jeg kan muligvis nå at sove til middag også. Ja, fantastisk. Fantastisk. Hvornår er der frokost? Det er først kl. 2. Fint. Er der ellers noget? Jeg ser jo også... Den anden østdansker, Rune, han er op mod Schandorf. Ja, det er vist ved at gå lidt skævt for ham. Hvad? Hvordan ser det ud? Vi så... Den må vi have. Vi så den her stilling. Det er jo spørgsmål, hvem altid det vigtigste, hvem der vil være en bedst placeret østdansker. Ja. Rune eller mig. Og nogle gange er der andre også. Vi så den her stilling, det kiggede vi noget på. Ja. Torn FC1. Jeg ved ikke mere. Altså Rune... Den er jo veldig godt, og vi ser jo på skak sammen, han bor også i øjne. Han spiller også det her semi-slår med sort, som Schandorf lige har skrevet en bog om. Det kan godt være, at Schandorf forklarer det. Han spillede noget lidt alternativt han... i Schandorf og fik ham, og fik ham forvidret lidt, ikke? Men han spiller... Nu er det vist en ret god stilling for hvid. Det er ved at være den god katalansk stilling, vi har der på åben. Det var jo også, han ville gerne spille... Ja, det er svært, han får ikke befriet det rigtigt, tror jeg. Det tror jeg heller ikke. Dronning C2 spiller selv. Selv træk, nu springer ind, fem man god. Ja, det er også en god. Men det her er allerede meget, meget vellykket for mig. Han spiller H4 her, Sandro. Nå, det er ja. Det. Og så på springer F6 spiller han. Han har grebet, han får ikke frigjort, så den er lidt, hej, lidt kikset for Rune. Men han kæmper videre. Han kan godt være lumsk. Pointen er, hvis han spiller C5, så kommer D5. Formentlig, ja. Dronningen står nok forkert på E7. Ja, nej. Den er lidt kæse allerede nu. Okay. Ja. Vi vil lige se Peter Bohs parti. Kan du ikke lige komme op? Tak for indsatsen, Jens.